Omkring hver femte af alle danske turbodieselbiler er ulovligt tunet. Det vurderer Thomas Landberg, der ejer Danmarks førende virksomhed i branchen. Det store antal skyldes, at de danske myndigheder ikke gør noget for at afsløre lovbryderne. Kontrol er en vanskelig ting omkring det her, fordi man kan lige så let afmontere det, som man har monteret det. Så det er der selvfølgelig et problem. I 2006 blev der lavet nye regler for chiptuning, fordi de tunede biler forurenede voldsomt. En del af reglerne forbyder salg og markedsføring af chiptuningsudstyr, der øger forureningen. Men den regel bliver sjældent overholdt. Mange danske hjemmesider reklamerer nemlig med ikke godkendt tuningsudstyr. Ja, de er ulovlige at køre med, men vi stoppede med at sælge tuningsboks dengang i 2006, hvor de nye regler kom, og efter et halvt år kunne vi se, at der ikke var noget kontrol, der ikke var noget konsekvens. Alle vores konkurrenter fortsatte med at tune biler, og så startede vi igen. Vi driver trods alt også en virksomhed. Så kan du sige, så kender de reglerne, så gør de altså bevidst noget, der er ulovligt. Det er altså ganske let at få fingre i tuningsudstyret og tune sin bil, selvom det er ulovligt.